tænker du nok, hvorfor står Jens nu sammen med Søren og så nogle snarer, når nu han lige har bygget et fiskenet. Og det er fordi, at da jeg lavede videoen med Henrik, gik der ret lang tid, så skrev Søren til mig, vil du ikke prøve min snare? Og så tænkte jeg, okay fedt, det er helt vildt sejt, det vil jeg da gerne. Og så jeg har fået bygget mit fiskenet, eller det der klapnet. Men jeg har kun brugt det ganske lidt, fordi nu fik jeg jo mulighed for at prøve. Så lånte du den? Den her sindssygt en. Og Søren og jeg skal ud og prøve den af i dag. Ude ved Nordhavn. Og vil du fortælle lidt om den, inden vi går i krig, ud og bader? Jamen, det kan jeg godt. Det var lidt samme historie som den Henrik fortalte om med forbud og alt det der. Jeg kan godt lide natjagt, så det skulle vi gøre et eller andet ved. Og så tænkte jeg, at det må kunne lade sig gøre. Så har jeg bygget forskellige modeller af den der. Og det er så resultatet af den. Den endelige version, som fungerer rigtig godt. Kan tage de fleste fisk. Ja, og nu har jeg jo snugprøvet den lidt, eller hvad hedder det, smugprøvet den lidt. Det er snydt. Jeg har snydt, og den virker. Jeg har fanget 2 ørreder med den. Ja. Og hvis nu videorækkefølgen passer, så har du set mig være på tur 1 gang med den. Og det er så Søren, der har bygget den. Ham Søren, jeg taler om i en anden video. Og den fungerer ved, at man spænder elastikkerne. Og her har man en trigger, der kan udløse den der, og så løber snoren ligesom, eller dynamasnoren løber ned her, og ud og kan stramme den der. Og jeg har kigget lidt på den nu her. Ja. Super smart, at du har lavet en lykke i det her. Hvad hedder det her? Og det er monofilament. Det er ligesom det samme, man bruger til harpunline. Det er noget tykkere version. 2,6 mm. Ja. Og så har du lavet en crimp herinde, så man kan skifte den. Det er smart. Ja. Super snilt. Hvis der er slitage på det. Jo. Og altså det føles lidt ligesom at svømme med en harpun. Og lettere, synes jeg. Ja, det er måske egentlig nemmere. Lettere. Manøvrere med. Og ja, er der noget, vi skal huske at sige? Nej, altså folk kan måske få nogle nærbilleder af den, og så kan de jo selv bygge det, hvis de har lyst til det. Ja. Det, jeg synes, der er vigtigt at pointere, det er, at man skal lave den her udløsersplit, den skal man sørge for at lave noget carbon, fordi når den fiser afsted, så gør den ondt at blive ramt af. Ja. Hvis man bare tager et spyd og skærer det over. Ja. Så lav den i noget carbon, så massen ikke bliver for voldsom, og du heller ikke smadrer dit carbonrør. Ja. Det er ret smart løsning. Ja. Altså, fordi jeg havde nemlig godt tænkt, det er en meget sikker måde at holde det fast på og kunne udløse det hurtigt. Ja. Men jeg har også løbet ind i det der med, så har man sådan en metalgenstand, der svirper rundt, altså, og smadrer i det hele og sådan noget. Det duer ikke. Og så fordi den er så let, så har den ikke så meget vægt, og så bliver den mere sådan hurtigt sådan ikke og så slår man sig ikke, hvis uheldet ude, man kommer til at udløse den hen over fingrene på den. Ja. Selv, ikke? Fedt. Så, den glæder jeg mig til at prøve igen. Nu har jeg prøvet den lidt, men jeg glæder mig til at få et dejligt dyk. Du har ikke fanget torsk med? Jeg har ikke fanget torsk. Nu må vi se. Ja. Jeg har gjort sådan, at jeg skulle lade den. Ligesom lavet lykken lidt stor. Og så taget den her. Det var perfekt. Det var egentlig meget simpelt at dykke der langs stenene. Til gengæld så var det lidt vildt at kigge ud i det der mørke, der var på venstre side af en, når man dykkede derud af. Så når man lyste til venstre med lygten, så lyste man bare ud i sådan et mørkt hav, hvor man ikke kunne se, hvad der var. Det var lidt vildt.
Søren havde fanget en fisk, men jeg havde ikke fanget en endnu. Pludselig så jeg, at der stod en mellem stenene. Det var spændende, om jeg kunne få den ind i snaren. Hvor er du flot. Yes. Ålegræs på overskæg, ikke? Og på vaske og GoPro. Det er sådan på top 3 over ting, jeg hader mest i mit liv. Især den der den hænger sådan på overlæben og gør sådan her. Det er sygt irriterende. Og så løb kameramanden altså tør for luft. Ja, det var godt. Det var et perfekt dyk. Tømmer de den her. Jeg fik jo en super fin fisk her. Ja, eller ikke, altså, jeg har godt set de helt unge gutter, de kører jo nogle kæmpe fisk, ikke? Men en pæn fisk, en okay fisk. Ja. Og hvad fik du? 2 stykker? Ja, 2, ja. Stærkt. Og så gik det glipper nogen derude. Ja. Der var lidt den ene tog den lige ind under mig. Ja. Ja. Men også var det godt. Ja. Okay faktisk jo. Ja. Passer til nye backlimit. Ja. Ja. Så det skulle meget godt. Det var et perfekt stykke, og det var, jeg synes det var en succes. Altså, jeg må sige, du har gjort den godt. Det var virkelig en fornøjelse at dykke med og prøve og ja. Prøv det så. Ja. Tak for lån. Jamen det var slet. Du kan komme med ud igen jo. Ja, det vil jeg meget gerne. Tak for nu. Fedt. Ja, vil du tage? Så, jeg tænkte, at det skete. Bare klip. Ja.